Mahmoud Vesni Lyldül har siden han i 2004 åbnede sin restaurant Lyldül Shawarma haft skat og levnedsmiddelkontrollen på nakken. Så meget, at han mener, der er tale om chikane. Det er chikane. Vi gør rent hele tiden. Har du set nogen gøre rent her for nogle steder? Her? Yes. Andre steder? Nej. Hos chef? Ja. Her? Ja. Du kan ikke lave forretning i Danmark. Det er alt for svært. Der er for meget kontrol. Alle skal lege politi. Er det ikke meget godt, at der er styr på hygiejnen? Jeg forstår ikke hygiejnen. Mahmoud flygtede fra Syrien og kom til Danmark i 1983 med sin kone Ruba, hvor de åbnede forretningen Lyldül Luxury Hotels and Jewelry Shop. Det gik konkurs i udgangen af 1983, og i 2004 besluttede Mahmoud sig for, ligesom sin fætter, hans onkel, hans onkels fætter og hans onkels fætters fætter, at træde ind i restaurationsbranchen og åbne en etnisk takeaway-bar. Levnedsmiddelkontrollen har givet Lyldül Shawarma det stik modsatte af en elite-smiley, nemlig den muterede, giftigt og sure smiley. Hvis der der er giftigt i de restaurant, og folk bliver syge af sprit. Folk bliver syge af stress? Ja, og jeg får stress. Jeg bliver dårlig af det her. Tilstandsrapporten fra Levnedsmiddelstyrelsen beskriver, at forholdene i restauranten er under al kritik. Især er hygiejnen langt under standarden. Ja, godt. En standard, som Mahmoud påstår er langt over den standard, man er vant til. I Syrien. Anklagen går på, at der skulle være levende dyr i dit kød. Hvordan forholder du dig til det? Det passer ikke. Dyr forsvinder, når det bliver varmt på grill. Det bliver stegt rent, ikke? Einstein beviste det. Einstein. Ja. Tamponrød, no sex. Det her er min søster. Er det en frisørsalon, det her? Hun laver puder af menneskehår. Bløde puder. Bedste puder. Allerbedste puder. Er det ikke uhygiejnisk at have sådan en frisørsalon eller en pudefabrik ude i baglokalet? Vi laver puder her, og vi spiser shawarma herinde. Hey? Hvad er det med hygiejne? De racister, de siger, at arabisk mad er ulækkert. Det er lækkert. Delikatesse. Hvordan er jeres holdning til